Ja, velkommen til Mand i Bil. Jeg kunne godt tænke mig at tage et lille favntag med en af de helt store. Undskyld, jeg siger M en hel del. Jeg kan sgu ikke lade være. Jeg prøver så godt, jeg kan ikke at fylde min ordstrøm ud med æ, men det er ikke altid så nemt. Men lad mig se, om jeg kan forbedre mig. Jo mere klar tænker jeg er, jo mindre æ bruger jeg. Det, jeg vil snakke om, det er igen moral. Og som jeg var inde på omkring min podcast om den menneskelige opførsel, så det, jeg har forsøgt på, det er at lave en helt down-to-earth beskrivelse af, hvordan vi mennesker, vi tænker og opererer. Og det er ikke nødvendigvis en, der er sådan fuldstændig, du ved, beskriver alt, hvad der foregår i verden, og alt er ren perfektion, og så vil en eller anden snedig filosof kunne sikkert, ikke engang sikkert en snedig filosof, kunne sikkert påpege et eller andet, som måske ikke er helt perfekt, og ikke er rammende i en eller anden given situation, eller hvad ved jeg, ikke? men jeg tror netop, det er det, der er problemet nogle gange, at nogle ting, for at fungere, så behøver de jo ikke være fuldstændig 100% korrekte. Altså, det har vi lidt fra videnskaben, at vi prøver at presse moralbegreber og sådan nogle ting ned i en videnskabelig form. Men det tager ikke højde for det menneskelige valg. Det menneskelige valg er ikke forudbestemt. Det er hele tiden noget, de mennesker foretager sig. Og det er ikke kun ud fra instinkter og du ved sådan noget, vel? Det er ting, hvor man bevidst sidder og kalkulerer og beregner og finder ud af, hvilket valg man skal tage, ikke? Så derfor er man nødt til, synes jeg, at skære det ud på en simpel og enkel måde, sådan at det giver mening for alle. Fordi hvis du tager en eller anden højdragende intellektuel bog om moral, så inden du har, altså selv mig, som har en vis, skal vi sige, intellektuel ballast, bliver træt og i hovedet og ører og simpelthen, jeg orker det ikke. Altså, det skal ned på jorden, hvor folk kan forstå det, og folk kan forholde sig til det. Hvis man skal have nogen som helst chance for at komme ind under huden på folk med at snakke om moral. Altså, man er nødt til at fange folk på en eller anden måde, hvor de siger, jamen, det må jeg give dig ret i, det er nok sådan, det hænger sammen. Og allerede der, så har du så, hvad skal vi sige, jeg vil ikke sige bagvejet, men at du skaber fundament, som folk er nødt til at, ligesom at sige, ja, det kan jeg godt gå med til, det der. Det lyder rigtigt, ikke? Så hvis man, selv sådan en som Steffen Molyneux nu, som jeg har jo absolut monster respekt for, ikke? Han bliver en anelse for intellektuel og videnskabelig i sin fremgang, efter min smag. Det er min rent subjektive vurdering, ikke? Fordi det er en subjektiv, det er også et valg, som jeg sidder her og foretager mig et valg om, hvordan jeg gerne vil fremlægge moral. Og det er mit valg, ikke? Så det er subjektivt, fordi det er ud fra, hvad jeg synes om, man skal gøre, hvilken teknik man skal bruge for at fange folks opmærksomhed. Og det er jo det, det gælder. Altså, en filosof, der ikke kan fange folks opmærksomhed, er jo en halvskidt filosof, vil jeg sige, ikke? Og selvfølgelig kan man, altså, jeg ser ingen forklaring til Steffen Molyneux. Han har skam rigtig mange, der lytter til ham. Det er undertegnet inklusive. Og det for at det skal gå virkelig mainstream og snakke om moral, fordi folk kan, altså man, de fleste mennesker får allerede sådan en gut reaction, når de hører ordet moral og etik, ikke? Fordi det meste af verden, er, for ikke sige hele verden, er blevet korrumperet af staten. Folks incitament til at leve af andre folks ting er stadig så stort, at du næsten ikke kan undgå på et eller andet tidspunkt at have fået
fat i andres penge, kan man sige. Du har gået i skole, og du har kørt på vejene, og du har, altså, alt det, du har gjort igennem dit liv, du ikke kunne undgå at, hvad skal vi sige, snylde på andre, hvis man kan sige det sådan på en firkantet måde, ikke? Og det er jo ikke, fordi jeg synes, at man skal lade være med at køre på vejene. Jeg synes heller ikke, man skal lade være med at gå i skole eller sådan nogle ting, vel? Fordi staten har jo monopol på sine ting, så hvis du vil have nogle af de ting, hvad er meget naturligt, jamen så er man nødt til at bruge det i staten. Det er det, der er, ikke? Altså, man skal jo ikke, hvis man bliver røvet, så skal man heller ikke sige, jeg vil ikke bruge politiet, fordi det finansierer staten. Men politiet er det, der er. Der er ikke andet. Så du er nødt til at bruge det, ikke? Så det er ligesom at sige, at en eller anden person, der sidder i KZ-lejr i Tyskland i 40'erne, vil nægte at spise det mad, som de får serveret, fordi det er nazisterne, der serverer det. Altså, det er jo latterligt, ikke? Og det er så også altså, ekstremt, det ved jeg godt. Men princippet er det samme. Hvis du skulle undgå staten fuldstændig, så skulle du, altså, du skulle nærmest svæve i luften og leve af de insekter og det dub, du kan fange der. Og så vil du sikkert ikke engang, altså, så vil du sikkert forbryde dig mod en eller anden regel om overforbrug af insekter, eller hvad fanden ved jeg, ikke? Så du kan næsten ikke gøre noget rigtigt, altså du kan næsten ikke gøre noget uden at være på en eller anden lønningsliste fra staten, ikke? Men det, som jeg lige skal tilbage til, inden jeg røg ud den her tarket, det var, at med hensyn til min beskrivelse af den menneskelige opførsel, jeg vil ikke sige menneskelig natur, fordi det lyder som sådan noget, at der er en kollektiv sjæl, eller sådan, at der er noget, som vi alle sammen har, som er vores menneskelige natur, at alle mennesker har et eller andet, som alle mennesker gør. Altså, der er mange mennesker, der gør det samme, men det betyder ikke, at alle mennesker gør det, vel? Men den menneskelige opførsel, hvor stopklodsen jo til sidst er moral. Og moralen, den er i bund og grund et personligt valg. Altså, det er et personligt valg om at følge nogle principper, når man vælger en action, man har tænkt sig at gøre, og vurdere, om den her, den er moralsk forsvarligt, altså går det ud over andre, er det på bekostning af andre mennesker, det her, jeg har tænkt mig at foretage mig, ikke? Begrænser det deres mulighed for at udøve deres opførsel, den del af deres opførsel, som er moralsk forsvarlig. Så hvis man lever af, hvis man er ansat i staten, jamen, så lever man jo af andre folks penge, for eksempel, ikke? Hvis man er skolelærer, så lever man af andre folks penge. Det er penge, der er taget fra andre mennesker og kylet hen i hovedet på dig som skolelærer. Så du lever af penge, som ellers skulle være gået til måske de menneskers børns bedre sommerferie, eller bedre tøj, eller mere sund mad, eller hvad det nu er. Det vil sige, at du har ødelagt deres mulighed for at leve et lykkeligere liv ved at modtage penge, som er taget fra dem, ikke? Så på den måde er det i hvert fald, efter min mening, umoralsk at være statsansat skolelærer. Du lever af andre folks penge. Du lever af penge, som er produceret, værdi, som er produceret af andre mennesker. Det er ikke noget, du har skabt. Det kan godt være, at du laver et stykke arbejde, som giver en eller anden form for værdi for nogen, at der modtager den service, du yder som skolelærer. Men som jeg var inde på i en af de tidligere podcast her forleden, er, at værdiskabelsen står ikke mål med den pris, det koster at have dig gående. Men lad den ligge til en anden gang. Det jeg har sådan lidt i tankerne, det er at lave en meget, så meget klokkeklar beskrivelse af den her menneskelige opførsel, som jeg var inde på tidligere i et podcast, der hedder noget i den retning. Jeg tror, den hedder det menneskelige opførsel. Forsøg på en beskrivelse af kausalitet og trosstrukturer, tror jeg, det hedder. Ikke? Det lyder lidt intellektuelt, det ved jeg godt. Og det var også sådan lidt, jeg plejer at have nogle titler, der sådan
måske er sådan lidt kryptiske, men ikke alt for intellektuelt. Vel? Det bliver sådan lidt hovski-snovski-højrøvet at høre på, ikke? Men nogle gange skal man også bruge nogle vendinger, som er beskrivende for, hvad det er, man har tænkt sig at gøre, ikke? Og nogle podcast er måske mere seriøse, eller hvad skal vi sige, mere behøver måske en mere stram struktur og mere officiel titel end andre, hvor nogen måske er mere sådan loose og bare sådan lidt mere sløde for et sladder, ikke? Men jeg kunne godt tænke mig at lave et eller andet i sidste ende, en slags skematisk struktur af, hvad der sker i mennesket, når det opfører sig. Og det er blandt selvfølgelig moral, som er ualmindelig vigtig. En ualmindelig vigtig ting. Og en af grundene til, at staten også har haft stor succes med at tage patent på, hvad moral er, eller bare måske nærmere at eliminere moral til at blive et instrument til at få magt over folk i stedet for, ikke? At det er ligesom bagsiden af moral, det er at blive arvesynd i stedet for, ikke? At du skylder de fattige, du skylder de gamle, og du er med i det her kollektiv, så skylder du nogle mennesker noget, fordi de kan ikke klare sig selv, og så bliver man banket oven i hovedet med det, og så har man ikke noget ens empati tager over, og så siger man, ja, det lyder også moralsk, så du må ellers stjæle mit ting, fordi det kan jeg ikke selv finde ud af at hjælpe de mennesker, vel? Så det er blevet vendt på hovedet, ligesom, ikke? Fordi der ikke har været nogen filosofer i verdenshistorien, som for hvem det har været i stand til, for hvem det har været muligt at overbevise folk om, at der er en eller anden, at man opererer moralsk. At det, man gør, når man opererer som menneske i meget vid udstrækning, er moralsk opførsel. Det er ikke ud fra, økonomiske incitamenter. Mennesker gør mange ting, fordi de føler det rigtigt. Altså, at det gør dem lykkeligere mennesker at opføre sig sådan. Og ikke fordi, at folk får jo børn, for eksempel. Altså, børn er jo en kæmpe udgift, ikke? Det er en enorm udgift at have børn, og det er tidskrævende, og det er hårdt, og det er træt, og det er også dejligt, selvfølgelig, ikke? Selvfølgelig er det også dejligt, det er fandme dejligt at have børn, ikke? Der er ikke noget, der er mere personligt udviklende end at få børn, vil jeg sige. Det er det, der har udviklet mig mest til at blive et meget bedre menneske, det er at se mig selv i øjnene, og se min egen barndom i øjnene, og min egen opvækst, og min eget forhold til min nu ekspartner, og så videre. Alle de ting, man er nødt til at gøre op med sig selv, er, jo, fordi som jeg nævnte i podcast i går, tror jeg, at jo længere væk man er fra sit sande jeg, jo mere lort skal man skrave væk for at komme ind og blive kompatibel med sine børn. Jo mere lort skal man skrave af, som er blevet proppet ned over dig, for at du kan leve i det her Stockholm-syndrom, som vi kalder civilisationen, ikke? Jo mere lort skal du have skrevet af og fjernet, og fjerne din egen dårligdom og sådan noget, for at kunne komme ind og møde dit barn på et naturligt og ærligt grundlag, hvis man kan sige det på den måde. Det er svært at finde måske de rigtige ord for at forklare, hvad jeg mener der. Men det kræver også, at du har styr på din moral, for fanden i helvede, mand. Hvor er det vigtigt, at du har styr på din moral. Fordi du skal hjælpe dine børn til at forstå verden. Og hvis du er korrupt, så er du nødt til at korrumpere dine børn. Hvis du er korrupt, så er du nødt til at korrumpere dine børn. Ellers falder din personlighed jo fuldstændig fra hinanden. Altså, du kan ikke. Du er nødt til at have universalitet i det. Du er nødt til at have, det er nødt til at spænde over alt. Det børn, de er, hvad hedder sådan noget, jeg ved ikke engang, hvad der danske ord er, universalt. Universalhungrende, altså det vil sige, at jamen, hvis den person skal gøre det, så skal jeg vel også gøre det. Eller hvis den person ikke må gøre det, så må du heller ikke gøre det, far, vel? Nej, korrekt. Hvis jeg har sagt til min datter, at der
at hun skal gøre nogle ting, og så jeg selv ikke gør de samme ting, jamen, så kan hun sige til mig, far, så skal du da også gøre det, hvis jeg skal gøre det. Det er da rigtigt. Selvfølgelig skal jeg da også gøre det. Så er bare mine dårlige vaner. Altså, jeg har nogle højere standarder for mine børn, end jeg har for mig selv. Men det duer jo ikke. Så skal jeg da rette på min egen. Så skal jeg da rette op på mig selv. For ellers så hænger det jo ikke sammen. Så tænker jeg bare, hvad er for en klaphat, mand? Så ved jeg, at han er korrupt. Ikke? Han har højere standarder, for han er en hykler. Han har højere standarder for mig, end han har for sig selv. Det vil sige, at han er bare en hersker, som vil presse mig og, til at være på en bestemt måde, og så vil han skide på, om man selv er det. Ikke? Så hvis du er et meget korrupt menneske, så vil du få store kvaler med at opdrage børn. Det er helt stenarmende sikkert. Og derfor er det... Det er, jeg tror, jeg er også en grund til, at som er gået op for mig her inden for ikke så længe siden, at hvor jeg gik sådan den der ekstreme lyst til at afhænde sine børn til staten, til skoler, eller lyst, men altså folk, de lever jo i den her statsinducerede Stockholm-syndrom, som jeg sagde før, ikke? At jamen, når staten siger, at jeg skal gøre det, så gør jeg det. Og det er selvfølgelig godt, fordi staten siger det. Det er lov. Og når der er noget, der hedder lov, så gør man det. Og så stiller man ikke spørgsmål ved det. Så derfor afleverer man selvfølgelig sine børn. Men det fritager jo også forældrene for at være i nærheden af deres børn. Altså, forældre er nu i moderne tid reduceret til at være nogen, der henter og bringer børn, laver mad til dem, kontrollere, om de har lavet lektier, vasker deres tøj, sørger for, at de kommer i seng tidligt, så de ikke er for søvnige, når de står op, skynder på dem, sådan, så de laver madpakker til dem, får dem op af sengen, får dem kørt hen på skolen igen, og så er det det. Altså, det er, hvad forældre er, du har så godt som, altså, din berøringsflade med dine børn er så lille, og det kunne måske være en fordel, hvis man er fucking korrupt. Så er det meget nemmere at overlade den moralske opdragelse, eller hvad vi skal kalde det, til nogle andre. Så slipper man for selv at skulle stå på mål for det lort, man tror på. Og derfor mener jeg, at det moralske aspekt af det, der sker i verden, er så øredøvende vigtigt. Det er det, der er det er det, der er hele fundamentet for. Det er det, der afgør, om der dør 270, om staten slår 270 millioner mennesker ihjel i det 20. århundrede, eller ej. Altså, det er det, vi er oppe. Vi er oppe i den kategori, hvor vi snakker om menneskeudryddelser og sådan noget. Det er det moralske grundlag, som vi er op imod. Det er det, man kæmper imod. Det er det, der er filosofers store, men fuldstændig forfejlede mål. Det største mål for en filosof, det er at skabe en sammenhængende forestilling om moral, som fungerer hos mennesker, som mennesker kan implementere i deres liv. Hvis ikke filosofer kan det, så er der ingen, der kan. Altså hvis ikke dem, der gør, der bruger deres store del af deres tid på at tænke over sådan nogle ting, ikke er i stand til at ramme. Og nu ved jeg selvfølgelig godt, at staten har korrumperet filosofi. Altså filosofer lever jo af, altså er blevet købt af staten og sidder og laver alt andet end det, de burde lave, ikke? Hvis ikke de kan, altså hvordan fanden skulle en skolelærer så kunne, eller en politimand, eller en soldat, eller en politiker, altså de lever jo af, at folk er korrupte et eller andet sted, ikke? Det er det, de lever af. Det er deres levevej. Der er langt flere penge i at bruge moral til at slå folk oven i hovedet med, end til at skabe et fundament, som er baseret på frivillig interaktion. Der er langt flere penge i for mange mennesker at kontrollere mennesker, end at lade mennesker være i fred. Så, men i stedet skal man jo starte. Og jeg vil gerne være en del af den
den opstart. Ikke mindst fordi, at når jeg bliver... Altså, når mine børn... Nu har jeg så en søn, der har Down-syndrom, så han bliver nok ikke så meget så filosofisk, men min datter, hun bliver da voksen og selvstændig på et tidspunkt, eller i hvert fald voksen og opmærksom på sådan nogle ting her, så vil jeg da gerne have, at hun har... Så generer det mig ikke, at jeg har en flere hundrede, eller måske over 1000 podcast liggende, der forklarer om sådan nogle ting her. Og sprede budskabet, det er vel... Det er vel det drejer sig om. Jeg mener, det, altså, hvis ikke man kan snakke om sådan nogle ting her, så kan I for min skyld tage ytringsfrihed og stikke det op, hvor solen ikke skinner. Fordi så har man ikke det, der ligner. Så har man ikke ytringsfrihed, vel? Og ytringsfrihed, det er også sådan en underlig bagvendt størrelse, at ytringsfrihed, det er nærmest noget, der indikerer, at man skal have nogen til at fortælle sig, at man er fri til noget. Det nærmeste at bede om at få ytringsfrihed, det er det nærmeste for mig at sige, at man ikke har ytringsfrihed. Fordi der er jo ikke nogen, der vil tække om at ytringsfrihed, hvis de vidste, at de kunne ytre sig om hvad som helst, vel? Det er nærmest det samme som at sige, at jeg skal have nogen til at sikre mig, at jeg kan sige, hvad det er, sige, hvad jeg har lyst til. Det er bare mine 2 cent om ytringsfrihed. Jeg har altid haft store problemer med det begreb. I mine øjne har alle mennesker ytringsfrihed. Spørgsmålet er kun, findes der nogle mennesker, som er villige til at skyde dig, hvis du siger noget bestemt? Det er det, der er... er der ytringsbegrænsninger nogen steder? Jeg skal ikke have noget ytringsfrihed. Jeg har frihed til at ytre mig. Problemet er, at der er nogen, der render rundt og måske vil skyde mig, hvis jeg siger noget, de ikke bryder sig om. Det er det, der er problemet. Det er alle dem, der render rundt med revolver, der er problemet. Det er ikke mig, der skal have en eller anden ret. Den har jeg allerede. Der er ikke nogen, der kan give mig en ret. Vel? Der er ikke nogen, der er ophøjet til at uddele rettigheder. Vel? Enten har du den fra barnsben, eller så har du den ikke. Så problemet er ikke, at du kan ytre dig. Problemet er, at der render nogen rundt og vil skyde dig, hvis du siger nogle bestemte ting, som de ikke bryder sig om. Så en ting, som også er for mig, er, at sådan nogle ting at snakke om det her i plenum, du ved, diverse, men, altså, som mennesker har flest, ikke? Det er ikke det nemmeste, altså, men når man så tilsyneladende har sådan et filosofisk tilsnit, som jeg har fundet ud af, at jeg har, jamen, så vil man sgu gerne snakke om sådan nogle ting, ikke? Og det kan jeg også forstå på sådan en som Steffen Molyneux, som har givet udtryk for, at en af grundene til, at han startede det show, han startede der for 10 år siden, det var, at han var træt af, han kunne ikke snakke om det. Altså, han kunne også snakke med sin kone, han var så heldig at have fundet, hvad mange MGTOW ville kalde en unicorn, ikke? Men det ikke at kunne... Jeg er ikke den type, der blander, i hvert fald ikke længere. Tidligere har jeg haft lidt svært ved at holde låget lukket, ikke? Men jeg har i hvert fald valgt fremover at ikke at blande, hvad skal vi sige, mit professionelle virke og filosofi sammen. Og det kunne jeg måske godt lave et længere podcast om på et tidspunkt. Det tror jeg, vil gøre, fordi det er også en af de der vigtige aspekter ved den her sag. Det skal spredes på den rigtige måde, ikke? Det skal spredes på, altså, forestillinger og moral, det skal spredes på i det rigtige forum et eller andet sted. Fordi jeg forestiller mig også, hvis nu for eksempel, at, altså, og nu ved jeg ikke, vi er jo forskellige, og jeg er ikke, som alle andre er. Men jeg forestiller mig, hvis nu for 10 år siden, eller et eller andet, ikke? At en eller anden var kommet ind til mig og sagt nogle af de ting, jeg sidder og snakker om her, ikke? Så kan du da godt være sådan, hvad fanden snakker han om, mand? Altså, hallo? Altså, vi skal sgu da have Poul Nyrup Rasmussen. Han skal da være statsminister. Selvfølgelig skal vi da have en statsminister, eller hvad det nu er, ikke? Men, og det kunne godt være, at hvis han har haft et tække til at forklare noget overbevisende, så skulle jeg måske have været sådan, ja, det var sgu da egentlig meget interessant, det her nævnte. Jeg har altid haft interesse for at forstå ting, forstå verden og sådan noget, ikke? Men primært i videnskabelige områder, ikke? Men jeg tror, at de fleste mennesker, de vil helst kun lige snakke om, du ved,
altså sport, eller du ved, nu har de købt nogle særlige, specielle, lækre fliser til havegangen, eller de har fået noget nyt værktøj, eller et nyt fjernsyn, eller du ved, altså nogle ting, som er fuldstændig blottet for at skulle tage stilling til noget, der har med moral at gøre, eller noget, der har med etik at gøre, eller, og ja, hvad er egentlig forskellen på moral og etik, det har jeg aldrig fundet ud af. Men det er, altså, man kan godt føle sig lidt som sådan en trykkog, og der er fyldt op med sådan, altså, fordi da jeg sådan begyndte at få i hvert fald indblik omkring økonomi og sådan nogle ting, ikke? Der tænkte jeg, hold kæft, det er sgu da spændende det her, mand. Jeg anede ikke, det var så spændende. For 5 år siden, der anede jeg ikke en bjælle om økonomi, mand. Altså, jeg var fuldstændig analfabet. Det har jeg så lavet om på siden, ikke? Men så tænkte jeg, hold kæft, når jeg fandt ud af noget, så tænkte jeg, det er sådan, det hænger sammen. Nå, nu forstår jeg bedre, ikke? Så var jeg sådan helt gong og hår og sagde, hold kæft, men det skal jeg sgu da fortælle andre om. Er I klar over, at det hænger sådan og sådan og sådan sammen, ikke? Og så fandt jeg sådan rimelig hurtigt ud af, at det var folk sgu da ikke interesseret i at høre om. Altså, når snart vi kommer til at stille spørgsmål ved staten, og hvordan penge bliver skabt, og alt sådan nogle ting der, så er vi ude i noget med der, hvor vi begynder at pege fingre af dem, der har våbnene, ikke? Så er det, vi begynder at sige, hov, der står en med en revolver derovre, ikke? Og så er det, at de kommer frem og ned med fingrene, du skal ikke pege, luk røven og lad være med at snakke om det, det snakker vi ikke om, vel? Det er sådan billedligt talt, det der sker, ikke? Men, hvor kom jeg fra? Det der med kommunikationen. Fremlæggelsen af filosofi, at jeg kunne godt tænke mig at komme sådan helt ned til en meget enkel struktur, hvor man sådan duk sådan en, du ved, et blokdiagram med 5 punkter, eller sådan, man kan sige, jamen ja, det er jo rigtigt, altså hvis man gør det, så må man også gøre det, og så altså at man, det er så enkelt, så hver idiot kan forstå det, eller hver idiot kan i hvert fald, kan ikke komme udenom det, i den forstand, ikke? At ja, det må det være, fordi altså, jeg går fra A til B, og jeg tager en beslutning der, og der findes noget, der er moral. Altså, er vi enige om, at der er nogen, der siger, at man må ikke stjæle, for eksempel? Ikke? Ja, det er der nogen, der siger. Okay, så der er en indikator for, at mennesker har en incitament til at opføre sig moralsk, for eksempel. Ikke? Undskyld. Så det er den måde, man gør det så ultra enkelt, som det overhovedet kan lade sig gøre, uden at miste essensen af det, uden at gøre det så latterligt, at det er, altså, at det bliver ægte mainstream. Så det er i hvert fald mit mål. Men det kan godt være, det tager lidt tid. Jeg har mange andre ting, jeg skal se til her i mit liv. Så. Men på et tidspunkt vil jeg godt udbygge det og gøre det mere rigidt og mere forfinet og perfekt. Og så må vi tage den derfra. Så det var bare det. Så have en fortsat god dag.